Hej og velkommen til endnu en SoundStore XL produktvideo. I dag der står jeg med sådan en vinylholder i et lidt mere moderne design fra Studio 57. Den kommer som sagt i det her, som jeg kalder lidt moderne design, hvor du har sådan en firkant foran, som så holder pladerne. Firkanten er naturligvis også på den anden side. Ganske simpelt så er det jo bare en holder til dine vinylplader, så du på bedste vis kan vise dine plader frem derhjemme, når du har selskab, og du gerne lige vil blære dig lidt med hele din samling. Når det er fra Studio 57, så ved du, at kvaliteten den spiller, og jeg, Chris fra SoundStore XL, voucher for det her produkt.